Jamen Baskim, velkommen her til Stemmerfordalens lille videoformat. Tak. Tak fordi du vil være med. Vi skal jo snakke lidt om, om en hel masse ting med dig og OB i centrum. Men jeg vil jo egentlig gerne starte med at spørge, hvordan går det med dig? Det går lidt blandet, føler men overhovedet går det fint. Altså, jeg har det godt, trives hernede, men der er selvfølgelig nogle udfordringer, der ikke der skal tages hånd om, og som ikke er gået, som jeg havde håbet på. Så på den side så går det mindre godt. Ja, vi kan lige så godt tage fat i det med det samme, fordi det er jo det, som der er mange taler om i øjeblikket. 13 Superliga-kampe, et mål i den sæson her. Og du angriber, og du ser også nogle gange selv irriteret ud, når du går fra banen. Hvad tænker du selv om den situation? Mange ting. Altså, jeg kan ikke lige pege på 100% pege på én ting, der gør at det ikke lige 100% fungerer i hvert fald med målene. Men det er ikke, som jeg sagde til, jeg tror det var Leif i går, som der interviewede mig også. Jeg føler ikke, det er så meget målene, der bekymrer mig. Jeg skal nok score, når chancerne kommer på den lange bane. Jeg tror, det er mere, at vi ikke skaber nok chancer, efter min mening. Og det er det, der bekymrer mig mest. Det er ikke så meget, at jeg ikke lige har scoret. Fordi lad os antage, at jeg har scoret på de få chancer, som jeg mener, jeg har haft. Det kan være, at der er andre meninger om det. Men chancer, jeg mener, jeg skulle have scoret på, lad os sige, at jeg har scoret på dem, så har jeg scoret tre mål mere, fire max. Og det er stadig ikke nok for mig i hvert fald, og for klubben, så det er der min største bekymring har ligget. Det er ikke så meget, at hvis chancerne skulle opstå, at jeg ikke scorer. Det er ikke bare noget, man lige mister bare sådan der. Det er mere, at jeg er lidt bekymret over og skuffet over, at vi ikke har kunnet skabe flere chancer, inklusive mig selv. Og det er jo svært at lige sidde, du siger selv, der er ikke kun én ting, men er det formationen, er det din position, er det relationerne, hvad tænker du, hvad kan det være? Jeg synes sådan den største sådan, som jeg kan pege ud skulle være, det er det, der har skuffet mig mest i hvert fald, det er, og det igen, det er min mening, det kan godt være, at andre er uenige, eller andre er enige, eller hvad fanden man siger, men det er vores relationer, synes jeg, har skuffet mig vanvittigt meget. Er ikke bedre i forhold til, at altså hvis du tager Nico væk, og så tager du mig væk, men jeg kender så selvfølgelig også over halvdelen af spillerne fra før af, men så er det spillere, der har været her i hvert fald 2-3 år, de fleste af os, ikke? Og hvis du så tager mig med, som så har været her før og kender over halvdelen af spillerne, så er der kun én spiller, der nærmest er ny på holdet, og det skuffer mig lidt, at vi ikke er bedre relationelt. I forhold til, at vi har været så lang tid sammen. Ja. Også fordi, så er der kommet nye træner, så kan man sige, okay, måske er det nemt altid at give træneren skylden sidste gang, men nu er der kommet nye træner, og det er lidt det samme. Altså, vi kan ikke rigtig få det forløst. Der er gode perioder, det er slet ikke det. Men fra kamp til kamp, så er der for store udsving i forhold til, hvordan vores relationelle, synes jeg i hvert fald. Ja. Det er i hvert fald min mening omkring det. Og nu siger du så selv træner, fordi han er jo også ny, Andreas Alm. Hvad er dit indtryk af han og det, han vil, af ham og det, han vil have med holdet? Jeg synes, det har været godt, som jeg også sagde. Jeg synes, vi har i hvert fald den bedste stab, der har været her, mens jeg har været her. Altså hvis du tager hele staben og lægger det sammen som personmæssigt og de kvaliteter, de forskellige personer har, så synes jeg, det er den bedste stab, vi har haft. Det kan godt være, der har været en, måske, der har været bedre før i tiden eller et eller andet, men jeg synes, som den samlede stab, så er der ikke en finger at sætte på det. Jeg synes, det har været godt. Den måde, vi træner på nu, er anderledes. Den måde, vi løber på, er anderledes. Og det igen, det er min mening, jeg synes, det har været sindssygt godt. Så på den front, så det igen, det der, jeg mener, det falder lidt tilbage igen på os spillere, fordi jeg føler lidt det, at det er min mening, at det halter lidt i forhold til det relationelle. Ja. Ikke er bedre, end hvad det er, i forhold til, at vi har været så langt til sammen. Ja, og jeg kan høre, det går der på, at vi kan også se det i kampene, at du ser frustreret ud i nogle situationer. Kan du se nogle, ikke fordi jeg vil spørge, hvordan føles det, men altså, hvordan, jeg kan du sige noget om det, altså, at det går der på?
Ja, selvfølgelig går det mig på jo. Jeg er jo en af de ældre. Det er jo mig, der skal tage læsset. Det store læs sammen med nogle andre, men selvfølgelig går det mig på. Og det er også derfor, jeg siger til dig, jeg har følt, at jeg har været en bekymring i forhold til, at vi har været så lang tid sammen, og det ikke fungerer. Så selvfølgelig irriterer det mig. Og hvis der er nogen, der irriterer, så er det mig. Det skal I slet ikke være i tvivl om. Så din bekymring går faktisk mere på, ja, på holdet og på... På det her med relationerne på, at de ikke skulle måle, end at du lige skorterede for et mål? Ja, selvfølgelig irriterer det mig, at jeg ikke scorer. Det er jo ikke det, det skal gå ud på. Selvfølgelig irriterer det mig, at jeg ikke scorer, og jeg kan score flere mål. Det siger jeg også. Men det, der har bekymret mig, det er, at vi ikke har skabt flere chancer, inklusive mig selv. Ja. Altså, at jeg heller ikke har været med til at kunne skabe flere chancer. Og det er det, der var min største bekymring. Sidste spørgsmål omkring det her. Nu har du jo blevet benyttet som forreste angriber i det her 4-2-3-1 system, hvis vi kan kalde det. Skal OB prøve at spille på en anden måde? Altså skal du ud og spille til venstre, måske på venstre kant, som du også har gjort tidligere, eller? Nej, den køber jeg. Jeg synes det er, jeg spillede også under Jakob, der spillede jeg også alene deroppe i mange kampe, hvor det fungerede sindssygt godt. Så ja. Den køber jeg ikke, og du kan sige at i anden sæson under Jakob, der scorede jeg faktisk heller ikke de første 10 kampe i åbent spil. Men der krævede vi chancer. Ja. Og det er der igen, det er der min bekymring ligger. Så jeg køber ikke den der, at det er opstilling, eller det er, ja, jeg skal ud til venstre, eller jeg skal ud. Den køber jeg ikke. Det føler jeg ikke. Det føler jeg i hvert fald ikke er problemet. Men det kan godt være, det er det. Men det føler jeg i hvert fald ikke, det er. Okay. Lad os prøve at gå lidt videre her, fordi... Når du er bekymret over, hvordan det går sådan med de her ting, så kan jeg jo fornemme, at det også bunder i, at du virkelig gerne vil have succes med den klub her. Det vil jeg sikkert på, at alle gør, men du nærmer dig 200 kampe for klubben. Jeg tror, du står lige når vi taler nu her, 199 kampe står der. Så hvad betyder den klub her for dig? Ej, selvfølgelig betyder det meget. Som du siger, jeg har været i næsten 200 kampe. Jeg tror, det er mit syvende år, jeg kører på. Det er over halvdelen af min fodboldkarriere, så selvfølgelig betyder det meget. Det er også derfor, jeg kom hjem, og det er derfor, det irriterer mig ekstra grænseløst, at det ikke fungerer. Så selvfølgelig irriterer det mig, det bekymrer mig, det andet, jeg sagde til dig, men der er ikke så meget at gøre ved det, udover at arbejde videre. Den her forpligtelse, jeg kan fornemme, at du føler for at tage ansvar og så videre. Ja, du er en af de ældste, og ja, du har spillet mange kampe, men du har også haft anførbindet på et par gange, og jeg går ud fra, at du er med i den her anførgruppe, I har. Hvad tænker du om sådan din egen rolle på den måde, altså på den del af klubben? Jamen, som jeg sagde, altså, det er jo først og fremmest de ældre spillere, og så er det de spillere, der spiller, der skal tage det største læs, og der skal tage ansvar. Det går jo ikke, at man... Det er jo ikke... Ja, de unge, der skal klandres for det her. Det er i sidste ende også ældre, der skal tage læsset, og så skal vi tage de test, der kommer, som er fuldt fortjent. Og så i sidste ende bare med at arbejde videre og prøve at få det til at fungere, og så se, om det kan lykkes på et eller andet punkt. Hvis vi kigger lidt mere på sådan din udvikling, så er det jo, du siger det selv, det er den syvende sæson i OB. Det er 11 år siden, du kom hertil i 2010. Jeg kan godt tænke mig lige at spole tiden tilbage. Altså, jeg kan huske dengang, der var der jo snak om Dortmund og nogle andre klubber, og du spurgte en masse mål i B93 som rigtig unge fyr. Og så blev det OB, hvis du sådan tænker tilbage på dengang. Hvad for nogle minder har du så om at komme til OB dengang? Jeg er jo OB et år inden jeg kommer, da jeg er med på træningslejr i Skagen. Ja. Og fik et sindssygt godt indtryk af det hele, og tænkte, det skulle være det. Altså, jeg tænkte bare, at det var bare godt. Det var en god tur for mig, og det hele spillede bare. Men så kunne OB og 93 ikke blive enige dengang, eller sådan noget. Jeg kan ikke lige huske præcis, hvad der skete. Og det irriterede mig faktisk lidt også dengang, men jeg tænkte, fuck det, vi giver det et forsøg. Og så tog jeg et år mere i OB, og så går der et halvt år, så er jeg så nede i Dortmund, og på prøve der, og det fungerer også sindssygt godt, det går godt, og ja, de kan så åbenbart heller ikke få det til at lykkes med B93, så har jeg faktisk, hvor jeg tænker, det er sgu da underligt, at det ikke kan fungere, men jeg havde stadig nogle år i B93, så når man bliver ældre, så kan man godt lige
tænke over, hvordan det fungerer lidt i forhold til længder og kontrakter, og det, hvordan det hele det fungerer, ikke? Hvor man så giver det lidt bedre mening i forhold til, da man var 17 og ikke helt forstod, hvordan det fungerede. Ikke? Og de kunne så åbenbart heller ikke blive enige, og så har jeg et sindssygt godt år, eller halvt år i B93, og så kommer OB så på banen igen, og så tænker jeg bare, det skal bare være nu, og det skulle... Ja, det skulle bare være nu, og så blev det heldigvis det. Men jeg tror, det der gjorde, at jeg så gerne så meget ville, det var bare den uge, jeg havde oppe i Skagen. Ja, okay. Det var bare en fantastisk uge for mig, og ja, den måde at blive taget imod på, og ja, det hele var bare godt i den uge, og ja, det føltes bare rigtigt for den gang. Og din første periode i klubben, der var jo fyldt med begivenheder, op- og nedture, og det var Lars Olsen, der var træner, og jeg tror ikke engang, du nåede at spille under ham. Kan det passe? Jeg tror, jeg spiller. Jeg tror faktisk, jeg får debut i... Eller jeg får min kamp under ham i Motherwell, tror jeg, der var. Spillet den i Europa. Ja, okay. Jeg tror, jeg kommer lidt ind der til sidst. Ja. Men han bliver så fyret, og så bliver det i stedet for Uffe Pedersen og Henrik Clausen. Du ligesom kommer ind på holdet under, og du er jo med til at være rigtig tæt på at kvalificere klubben til Champions League. Du scorer nede i Athen i den her vanvittige Panathinaikos-kamp. Kan du sætte nogle ord på din første tid i OB? Jamen det var for mig som ung var det en god tid. Du tænkte jo ikke så meget over alt det der skete udenom. Det var bare ind og spille og gøre sit bedste. Så på den måde, når jeg tænker tilbage til det nu, så er det sådan lidt, at man nød det mere end mange af de andre gjorde, fordi der var nogle andre. Man var et andet sted i forhold til mange af de andre. Så jeg nød det dengang jeg spillede. Jeg synes selv, jeg havde nogle svære fire måneder i starten, men jeg så synes, jeg efter det, så gik det bare en vej. Når man kom fra B93, var lidt noget andet, end at komme til OB i forhold til den måde, man spillede på. Det var lidt mere frie roller dengang i B93, så det var noget helt andet at skulle komme ind i den. Og lære strukturen og alt muligt, så jeg følte lidt, at jeg havde nogle svære 4-5 måneder, men Uffe og Henrik, de troede på mig, og klubben troede på mig, så efter det, så synes jeg bare, det var en vej, og det gik sindssygt stærkt, og så føler jeg selv året efter, efter sommerferien, altså efter første sæson, når vi så starter op i anden sæson, ikke, så føler jeg virkelig sådan, at jeg får mit gennembrud i OB, og gør det sindssygt godt, og så sker der igen mange ting, bliver lidt flyttet lidt rundt på pladserne, Troels kommer og spiller lidt bak, og ja, det er lidt nogle kaotiske tider i forhold til, der sker en masse i klubben, men alt i alt havde jeg en sindssygt god tid, og en masse gode minder fra dengang. Og du ender jo også, med at blive solgt for et pænt beløb videre til FC København, og har jo så nogle år derovre. Jeg dækkede selv FCK på det tidspunkt, og kunne jo også se dig præstere der, men du har været uheldig et par gange med de her skader her, og det er ikke nogen hemmelighed. Men at komme tilbage hver gang og præsterede også i Superligaen, også for Randers og så videre. Og nu kan du godt høre, at jeg allerede på vej til at spole videre til din anden periode til OB, men inden vi gør det, så vil jeg godt have dig til at sætte på ord på det, du har sagt noget om før. Det her med din evne til at komme tilbage fra modgang. Det er en anden type modgang end det, som du oplever med holdet lige nu, men kan du sige lidt om det? Hvordan du har kommet tilbage de gange, du har været nede med de skader her? Jeg tror i bund og grund i sidste ende, det handler om at tro på sig selv og tro på det, du gør. Det er tro på det, du gør, at du er god til det, og jeg har bare en anden indre tro om, at det nok skal gå, og det er godt, det du gør, og bare blive ved, så skal det nok komme. Så jeg tror ikke, det er ikke fordi, der ligger noget magi ind under det, det er jo bare... Ja, arbejde hårdt og så have en ekstra tro på, en ekstrem stor tro på sig selv, og at det nok skal fungere. Så jeg tror i bund og grund, det er det. Men når jeg sådan ser dig udefra, også når jeg taler med dig her, så fornemmer jeg sådan to værdier hos dig. Det ene er det her hårde arbejde og tro på tingene, men også at stille store krav og have store ambitioner, som jo så også gør, at du så bliver irriteret, når det ikke lykkes. Kan du genkende det, når jeg siger det? Ja, 100%. Det er også det, der gør, at man når langt. Det er også det store krav til sig selv, altså til dem rundt om en. Især nu, når det er mig, der er en af de ældre, ikke, som skal tage det store ansvar. Så følger det. Det er også noget, man lærer, når man bliver ældre. At stille større og større krav og større forventninger til både sig selv og både til andre. Ikke? Ja. Så følger det. Lad os spole frem til din anden periode i OB, hvor du kommer ind sådan på, jeg tror det er sidste dag næsten i transfervinduet, i Jakob Mikkelsens første sæson i OB.
Og du er så med på den her tur helt frem til, til den Brøndby-kamp, som kun har givet en tredjeplads, men, men endte med en femteplads. Men det var jo en ret stor, succesfuld periode for dig, fordi du fortsætter jo med at score mål også i de sidste halve år, inden du bliver solgt til... Jo, helt klart. Det har været sådan lidt delt op i perioder. Jo, første periode føler jeg sådan lidt, at jeg var den unge, der bare skulle spille og have det godt, og ja, hygge mig, du ved, udvikle sig og komme igennem den vej, slå igennem, hvor anden periode kom jeg en svær tid i klubben. Resultaterne var der slet ikke. Vi får det vendt af ja, flere grunde, ikke af en enkelt grund. Flere grunde, der gjorde, at vi får det vendt, men... Men så nok min, ja, jeg ved ikke, skal sige, bedste periode i forhold til, at der var større forventninger til en, og ens egen forventninger var større, end da man ja, var så. Ja, det blev hende som en profil, kan man lige sige. Lige præcis, og det var nok det, der gjorde for mig, at det nok, ja, måske jeg var den bedste periode, hvis man kan sige det sådan, men igen, altså, jeg har også haft en god periode første gang, jeg var her, så er det ikke fordi, at man skal tage det væk, men sådan i forhold til forventninger til sig selv og til andre, og ja, den situation, klubben var i forhold til resultaterne, var det nok, ja, måske den bedste periode også, fordi det hele, det var spillet, vi vandt, og vi nåede målsætningen, det gik godt, og jeg blev solgt, og så på den, ja, den vej rundt, så var det jo, ja, nok måske der, det var bedst. Jeg tror, du er blevet solgt to gange fra OB, og for ret pæne beløb begge gange, så jeg tror, du er to gange på den her top 10 over de største salg her de sidste mange år i OB. Så på den måde har du jo også gjort en forskel uden for banen i forhold til at sikre nogle penge. Og du kommer så retur her for tredje gang i januar, der allerede dengang blev du spurgt om, hvorfor det og så videre. Men det har jo også været en turbulent tid. Du har allerede nået at have tre trænere på 6 måneder eller sådan noget. Ja, det har det også. Og så igen, altså så kunne man også, da jeg kommer tilbage, så var det det samme. Jamen, den samme kritik, jamen han er der ikke, han... Ja, måske han er blevet, hvad hedder sådan noget, ja, fordi jeg havde været i Saudi-Arabien, ja. Så var der sådan den samme sang om det, ikke? Og så kommer jeg tilbage, så mod slutningen af sæsonen, så lige pludselig, så var man god igen, og det er også derfor, jeg har det lidt svært med nogle gange sådan at helt at, ja, forstå sådan kritikken, når folk bare, ja, slynger ting ud, når de næsten ikke altid ved, hvad de snakker om, ja. Eller ved sådan... Der skal findes et svar til et problem, og så er det sådan lidt, ja, det er nok det, der er galt, eller det er nok det, der er galt. Når man ikke sådan lidt mere sætter sig ind i tingene i forhold til, hvad er det, der er galt, hvad er det, der ikke fungerer. Jo. Ja. Så det er sådan lidt, ja, min måde at se tingene på. Mm. Og du I bliver jo målt, jeg angriber ja, på, ja, på de mål der, ikke også? Så du scorede 6 i 10. Det er ikke fordi, der, jeg kan noget imod kritikken. Det er slet ikke det, og jeg tager det også til mig. Mm. Hvis der er nogen, der det irriterer, så er det mig. Mm. Men man skal også bare... Efter min mening lidt grav ned i, hvad er det, der er et problem. Altså, hvis du ser på det sidste halvanden år, 2 år, så har offensiven ikke fungeret. Så er det lidt, så fordi der kommer en ny spiller ind, og det så stadig ikke fungerer, er det så hans skyld, eller? Jeg siger ikke, at det er kun mig, der får blame. Men der er flere ting, der ikke fungerer, og det er bare det, jeg vil frem til. Og det er ikke, fordi jeg ikke tager min del af skylden. Det gør jeg 100%. Jeg er den første, der skal stå på mål for... at det ikke fungerer hernede, i hvert fald det offensive, så men man kan godt dykke lidt længere ned i tingene, når man skal kommentere på ting. En god pointe. 7 sæsoner i OB i nogle virkelig forskellige perioder, der er sket meget. Du har været med til at vinde sølvmedaljer, du har været med til at være tæt på Champions League, du har også været med til at kæmpe mod nedrykning, og nu har du jo de seneste par sæsoner her også været en del af de her lidt mudrede mellemsæsoner, hvad vi skal kalde det. Hvordan ser du OB som klub, og hvordan den udvikling, som klubben har været i de her mange år, som du også har været ind og ud af holdet på? Jamen, jeg ser OB som en stor klub, men igen, altså, vi kan jo ikke blive ved med at sige, at vi er en kæmpe, kæmpe klub, når vi bare ikke leverer på resultaterne, som er det vigtigste. Nu har klubben lavet en ny, går en ny vej, og det er den vej, man går nu, og det er den vej, der skal... Ja, alle man skal sætte sig ind efter, det bliver ikke ændret. Det er den vej, der skal gås. Og forhåbentlig, så bliver det rigtig godt. Jamen, hvad er din sådan, nu er du er 30 nu, ikke også? Ja. Så
Og du har jo kontrakt i et par sæsoner endnu og så videre. Hvad tænker du selv sådan om fremtiden, både med dig selv og klubben, i forhold til ambitioner og drømme og håb? Jamen, min klare ambition, i hvert fald personligt, det er, at inden at jeg er færdig her, i hvert fald, at vi er har i hvert fald stabiliseret os som et top 6 hold. Det håber jeg og tror jeg på, at vi kan. Og det er min klare målsætning, det er, at vi bliver et stabilt top 6 hold, så det ikke er, at vi er deroppe et år, og så går der 3-4 år igen, men at vi er der kontinuerligt i flere år i træk. Og hvor længe er du i OB endnu? 2,5 år endnu i hvert fald. Det er ikke... Jeg ved ikke, du har en klub til mig eller noget. Nej, ja, men det kunne godt være, at du tænkte, at det var her, du skulle slutte, eller om du gerne vil udenlands igen, eller noget helt tredje. Jamen, altså jeg forholder mig til, at jeg har 2 år, så hvad der sker indtil det, det ved jeg ikke. Men jeg kunne godt se mig selv slutte her i hvert fald. Det skulle jeg ikke være blank for at sige. Ja, det bliver det sidste ord, Baskin. Tusind tak, fordi du var med i vores tak. Lille videoprogram her. Mindre du har et job i Stemmer for Det kan vi altid finde dig. Tak for det. Det var så lidt.